Hej, mit navn det er Julie, og jeg er centerleder her i Fysiodanmark i Hillerød. For mig handler træning med holdning om at føle sig rigtig godt tilpas i de omgivelser, som man træner i. Med et bredt spektrum af alle former for træning, lige fra yoga til crossfit, med fysioterapihold og med fysioterapibehandlinger, rummer vi rigtig mange forskelligheder. Vi kender vores medlemmer, vi kender dig, og vi gør en dyd ud af at give dig en rigtig god oplevelse fra start til slut. Det er træning med holdning.